Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg hælde iskoldt vand ud over isterning i, for jeg har rundet 10 abonnenter. Så det bliver lige med. Lad os komme i gang. Ses lige om lidt. Ja. Så vi kommer udenfor, og vi skal til at have det kolde vand over os. Ja. Prøv at se, der er isterninger i. Ja, masser af isterninger. Lad os komme i gang. Hvor? Det er over os. Ja, helt klart. Jeg tror det. Det er det skal jeg ikke gøre derhjemme, så jeg ved det. Oh my god, det er koldt. Hej. Du har set den her video. Ja. I må have det godt, vi ses igen. Ja. Hej. Hej.